har vi bolden her. Den her. Kan du lige fortælle lidt om kødet? Kødet er konfiteret i 14 timer ved 76 grader med ben og skin og himmelvind, og det er andelår. Hvad hedder det? Det kommer fra Frankrig. Det jeg så gør, det er, at jeg tager det, varmer det op igen, så det kommer over 75 grader, så der ikke er nogen kugle i maven. Og så trækker det lidt. Det er en bulldog. Og så har vi en burger. Så tager jeg bolden her. Vi skal have en tur mere. Så kommer der frisk hjemmelavet tilsætning lavet på kompas, 18%, 10% mayonnaise og 10% sennep, stærk sæson sennep.